historisk stort antal polakker har bosat sig i Danmark. Nogle er her kortvarigt for at tjene penge, andre er kommet for at blive. Det har ført til en stigning i efterspørgslen af polske varer og dermed givet grobund for en polsk købmand på Christianshavn. Det ligner en gammel dansk købmand, men sproget er et andet, og varerne er anderledes. Polish beer, the best, I don't know. Det er det produkt, vi er vant til hjemmefra, fra barndommen, og det er alle østeuropæere, de kommer herfra. Det er meget sjovt at prøve noget andet. Deres pølser især er rigtig gode, ikke? Den polske købmand på Christianshavn åbnede for 3 år siden, da efterspørgslen på polske varer steg i takt med, at flere polske håndværkere kom til landet. Det er meget populært, det bliver cabanosser. De savner polske produkter, det altid sagde, hvor jeg har lyst til en polsk pølse eller salte agurker. Og det kunne man ikke købe på det tidspunkt i Danmark. Så derfor jeg vidste godt, at det var stort behov. Og det er de eftertragtede polske varer, købmanden her har specialiseret sig i. Så er det surkål, sauerkraut, som man kalder den, ikke? Suppe. Rødbedersuppe. Også meget populær. Polakker savner det, og vi sælger rigtig mange her i forretten. I løbet af en almindelig dag går salget stille. Men klokken præcis 17.25 vælter det ind med polske håndværkere. De har lige fået fri fra arbejdet på DR's koncertsal, og første stop er den polske købmand. 7, 8, 5, 6. Super. Polske det smager meget bedre. Hver eneste kunde skal have et par øl, og flere også en omgang salte agurker. Fordi de savner det fra hjemlandet, og de kan ikke købe det andre steder. Udover at sælge mad, så formidler Darius her også kontakter til andre polakker. Og på hans hjemmeside efterlyser han endda jobs til arbejdsivrige håndværkere. For der er ikke så meget arbejde som før finanskrisen. På de sidste, man kan godt måske mærke, at nogle polakker er rejst hjem. På de sidste 2 år, jeg kan godt mærke, at der er ikke så mange kunder. Men generelt, der er mange kunder i forretningen. I København findes der 2 polske forretninger. En på Nørrebro og den her på Christianshavn. Og der er nu over 20.000 polske indvandrere i CPR-registret mod 13.000 sidste år.